Så. Skal vi lige prøve igen? Skål. Du sagde som en gris. Nu. Mhm. Uha. Så. Hej alle sammen, og velkommen til. Og velkommen til dig. Tak skal du have. Søde lille Kjeld, som jo også er min dejlige, fantastiske, skønne kæreste. Som I jo har set nogle gange efterhånden. Og som I måske kan se på titlen, så skal vi lave noget, som vi nok begge to synes er lidt grænseoverskridende. Mm-hmm. Ja, fordi vi skal smage på øl fra Færøerne. Og udover dem, så har Kjeld også fundet nogen nede i kælderen, som... Den ene af dem smager asfalt. Og den skal jeg åbenbart også prøve at smage. Fordi jeg drikker ikke særlig meget øl. Nej. Nej. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der kan holde sig særlig meget øl. Nej. Så det kan godt være, at vi bliver lidt sjove, selvom vi kommer ikke til at bunde dem. Vi smager bare. Skal vi bare starte fra en ende af? Eller hvad? Det synes jeg da. Tør vi det? Tør vi det? Jeg er så virkelig bange for, at de sådan smager uld eller får, eller... Ej, uld eller får? Et eller andet. Nå, hvad for en skal vi starte? Jeg tror, stouten er den nemmeste at starte. Det er bare sådan mit gæt. Er det der? Og vi er sådan rigtig, rigtig seje. Vi sådan har, eller det er faktisk Kjeld, der har... Ølkonnaissur. ...fundet ølglas. Nå, hvor meget vil du have? Den er ikke galt. Jamen, du hælder op, hvad du synes. Flad i jule over det. Flad i jule, ja. Eller noget. Mm. Det ved jeg ikke. Okay, den er faktisk lidt mørk. Altså, der er mørkere. Oh. Første øl. Skål. Herfra, der går det nedad. Okay, puha. Første færdisk øl. Okay, den er meget mild. Ja, den smager sjovt. Den smager sådan lidt af ral. Det smager noget, jeg har smagt før i en øl. Men om det er fordi, det... Ja, nu er de jo heller ikke stået på køl, så nu er de sådan lidt stuetemperatur. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Det ved jeg simpelthen ikke, hvordan jeg skulle skrive det. Den smager i hvert fald sjovt. Fra 1 til 10 får. Fra 1 til 10 får? Mange får skal den have. Altså, så skulle den nok have 3 får i min bog. 3. Ja. Jeg var sådan på 3 eller 4. Mm. Mm. Jamen, altså, det er sådan, den kan godt drikkes. Den smager stadigvæk lidt af får. Lidt af får. 4. 3 og 4. Altså, man kan også vente om og så sige, vi kan også lave en lille række. Og så sige... Så nu er den sådan lidt neutral. Mm. Og så kan vi sige, den næste smager den bedre eller dårligere. Så. God idé. Vil du skylde dit glas, inden vi tager den næste? Jeg skal ikke gå i det. Så kan du vælge den næste, vi skal. Skal jeg så vælge den næste? Ja. Hun bliver pissefuld. Så. Bup. Du-du. Tada. En forpilsen. En forpilsen. Der er form på propperne også. Kapsler. På propperne. På kapslerne. Der er form på propperne. Se, det er lidt mere lys, jo. Det er nok lidt mere sådan, eller det, man kender. Er du mest til lys, eller smørk? Det kommer an på meget. Min yndlingsøl, den er sådan lidt mørk. Den er afrika. Ja. Jeg synes, den dufter af tis. Dufter af tis? Hjælper det også, at den ligner tis, eventuelt? En for-tis-øl? Det er bare for-pis, vi sidder og drikker nu. Godt med brus i. Skål. Skål. Ja, det er en lysøl. Hold op. Det smager næsten som børnechampagne. Den smager næsten ikke af noget. Overhovedet ikke. Slet ikke i forhold til, hvad jeg synes, den lugter. Mm-hmm. Nej. Det er jo bare en pilsner. Nemt. Hende er en flad klassik, synes jeg. Mm. Men lige før jeg faktisk bedre kan lide den anden, så. Virkelig? Ja. Så du mere til ral, end du til tis. Det er fair. Spiken smager meget. Mm. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg tror, jeg kan lide den anden bedre. Du kan bedre lide den anden? Det tror jeg. Mm.
Hvor mange får får den så? Mange får den så? den her får tre så. Tre får? Ja. Jeg vil jo give den sådan en mellemting, tror jeg. Tror jeg vil give den 4,5 får. Nu ligesom dem. 5¾. Man lærer jo fra de bedste. Hvad var du gav den anden? 4. Så den er sådan lige... Det er sjovt, du synes det, fordi den anden det... Nå. Okay, men det kan da godt ske, at du kan lide asfaltøllen så. Skal jeg spille den her gang så? Nej. Tada! Tralalalala! Hvilke får nu? Det er faktisk egentlig lidt sjovt, når man tænker over det, ikke? Hvis du kigger på dem alle sammen. Der er får på dem alle sammen, undtagen en, der er en båd på. Det var den, jeg sådan tænkte, at vi skulle prøve nu. Nu tager vi da bare båden. Skille skibene fra bukken. Fårene fra bukken. Sådan en her. Skal vi se, om den er glad for at se os? Åh nej. Den er glad for at se os. Skynd dig hen. Hold op. Stop. Helt inden den griber. Altså, det er ikke sådan en rigtig farve, eller... Altså, hvis det andet, det var tis, ikke? Så er det her sådan noget... Jeg mangler væske tis. Cuttermold. Caribbean sugar cane. Cane sugar. And hops. Standard. Jeg synes bare, den dufter sådan et eller andet sådan lidt mærkeligt. Det var den gode lyd. Og det er kun nummer 3. Det er kun nummer 3. Der er sådan cirka... Det bliver sjovt. 7 andre øl og asfalt. Ja, lad os prøve. Ah, den har en sjov, sød eftersmag. Interessant. Den får en god mængde får for mig. Den er faktisk okay. Ja. Den er faktisk lidt dejlig, sådan sød i det. Ja. Sød eftersmag. Ja. Jeg er den eneste, der har det varmt lige nu. Har du det? Den har en god eftersmag. Den kan jeg faktisk godt lide. Mm. Og så forestil dig, at den sådan er... Kold. Ja. Det er den næste video, så laver vi ølsmagning, hvor at øllen den faktisk er kold. Title of the video, lunken. Ja. Ej, den kan jeg faktisk godt lide, den her. Jeg tør bare ikke drikke for meget. Nå jo, bare. De ser ikke, jeg skal nok bare lige bare bunde. Sådan så nu, når vi sejler op af åben. Jeg sejler ned igen. Ej, men den er jeg faktisk tilbøjelig til at give 7, tror jeg. 7? 7 for. 6'er får jeg. Den er god, men der er jo standard. Ja, yeah. Det tænker jeg. Hvad så? Ja, jamen bare kom. Jeg skal lade være med at sidde og drikke for meget. Værsgo. Jeg drikker det derude, så de ikke kan se det. Jeg hælder det ud, okay? Det gør hun ikke. Så. Så prøver vi lige at mixe det op, så det ikke er femmer og syvere og sådan noget. Ja. Og så tror jeg, vi skal prøve den her. Okay. Det er sorte får. Det er sorte får. Kan man lide det. Tada. Jeg føler sig fandme lidt privilegeret og sådan øl-connaissure-agtig, når man sidder der med næsen halvvejs nede i glasset. Jeg synes, den dugter af citronskal. Ja. Skål. Okay, jeg synes ikke, den lugter noget, den smager heller ikke særlig meget. Ej, hvor underligt. Jeg havde forestillet mig, at det var sådan en, der kom til at smage virkelig dårligt. Altså nej, den smager ikke så meget, men den har sådan har den lidt sød eftersmag. Jeg havde forestillet mig, at det var meget værre. Ja. Ja, bare vent. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Ja, jeg synes ikke, den er galt overhovedet. Nej, faktisk ikke. Skibet fører. Ja. Ja. Sagde jeg det meget højt. Ja. Det er bare fordi du lugter så øllende. Det kan være. Så du. Ja. Lige om det så lyder det som en brandbil. Det er jo okay. Nej.
Nu bliver der varmt. Og den... den er faktisk okay. Mm. Den kan jeg godt lide. Mm. Så den er ikke helt på... Hvad er den på forskalaen? Jeg tror en femmer. Jeg tror, jeg er enig. Jeg tror, den har været rigtig god, hvis den var kold, faktisk. Mm. Åh gud. Hvorfor kan du sige sådan noget? Det er sådan ligesom dækket, der er piftet, så når man gør det. Du er sgu nede i snak. Ja, jeg griner meget normalt. Ja. Men... Du forveksler mig med en eller anden. Det er slet ikke mig. Nå. To tilbage. Bark og guld. Ja, 7 tilbage. Åh oh, gud. Der er 7 tilbage. Så vi prøver den her. Kan man det? Ja, det kan man godt. Så for satan. Der er far på. Eller er der? Der er far på. Er du okay, skat? Nej. Ja. Ej, puh. Puh her. Det var den sjov. Er det... ja. Den dufter af der øl. Smager ikke så meget. Jeg synes, den er sådan meget hen af sådan en normal Tuborg. Ikke dårlig. Det kan jeg faktisk godt lide. Det skulle bare lige have været kold. Ja. Varm sommerdag. Hvor kan man få? Tæt på lidt over the black sheep. Måske. Mm. Eller sådan på linje med. På linje med? Mm. Mm. Hvad gav jeg den? 5? Hvad gav du den? Jo, 5. Jeg gav den faktisk ikke nogen. Det er faktisk Cindy's øl-review, det her. Så vi er to om at drikke. Mm. Ja. Ja. Jeg er bare med for at content, se dum ud. Fordi jeg er så kedelig alene, og så kan man sådan lige hive sådan en lækker fyr med. Nej. Mm. Han er min. Arr. Jeg kan huske, at der er glas. Skal jeg ikke gøre det? Det var faktisk rigtig sjovt, hvis jeg sådan, hvis det var mig, der bare rendte rundt og skyldte glas, ikke? Og så du bliver siddende. Fordi sådan, når du endelig rejser dig op, så... Guldfåret. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om musikken. Så... Det er faktisk en meget... En meget... Den ser glad ud. Rigtig glad ud. Hvor? Hvad er du prøver at have bla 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 bla? Eksklusiv. Meget eksklusiv. Det er meget dyr øl, okay? Aha. Uh-huh. Hvorfor kan jeg ikke sige det? Eksklusiv. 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 Skål! Det dufter også bare som sådan normal, stille og rolig øl. Men det er sjovt, fordi jeg synes aldrig, sådan øl dufter godt. Lidt æg, lidt tis. Asfalten, den er på vej. Jeg er spændt på. Hun er ved at blive drænker. Sidder bare der. Sorry. Det var tæt på, at jeg ikke havde noget smag på den. Cindy, du er professionel. Nej, så kan jeg godt. Mm. Den er god. Ej, den kan jeg faktisk godt lide. Skal vi smage på ølen, eller hvad? Gør jeg ikke det? Gør jeg ikke? Mener du ikke? Jo. Nå. Du inhalerede lige sådan det halve glas. Kunne jeg godt lide den? Det er ikke kun mig, du har sådan en kris.
Altså det ved du godt. Nu har jeg det på video. Ja, ja. Hurtig klip. Men F4. Jeg har 4 klip. 3. 4. 3. 4. 2. Hvordan fanden gik du fra 4 til 2? Så. Skal vi lige prøve igen? Skål. Du ser som en gris. Uha. Så, ja. Okay. Ikke savlig glas. Virkelig bare for at bøvse dig ude lige om lidt. Det gør du bare. Du bøves ikke, at du bare er klidt af. En pæn pige. Det er det, vi grinede i går, og min hals er bare sådan helt smadret. Det er faktisk sjovt nok, så sidder vi her og drikker øl, men det er faktisk et godt indblik i, hvordan vi, hvordan vi er sammen. Hvordan vi tager os om aftenen. Hovedstående. Pæn pige, pæn pige, pæn pige. Hvor mange form? Den er god. Den skal have 6 form. Det var de færøske. Det var sådan cirka 6 af dem, og så er der sådan cirka 5 mere. Puha. Altså, jeg kan godt lide den. Mm. Smager godt. Godt. Vi har lige holdt pause, og det vil smage godt. Vi har 5 øl tilbage. Ja. Hvad er det for nogle øl? Det er jo nogle, du har... Det er faktisk nogle, jeg har fået af Sara og Masta og Carlos, tror jeg faktisk. Mm-hmm. I sådan en gaveæske. Mm-hmm. Så lad os prøve. Okay. Yes. Så, derovre. Nå, er det ty eller det, der er det der? Lidt tis igen. Ja. Faktisk. Det er faktisk det er sådan, meget... Det er sådan lige sådan... Først så er det sådan okay, og så kommer sådan efterduften. Jeg tænker på, at det er sådan økologisk øl. Den er god. Det finder du ud af. Okay. Altså, det kan godt ske, at den lugter af tis, men den er ikke så gal, synes jeg ikke. Den er okay. Den har lidt sjov eftersmag, men det er sådan sikkert det. Den kan godt smage, at den er økologisk. Det er da blablabla. Den er økologisk. Jeg bløder det. Blablabla. Den kunne jeg godt drikke. Mm. Mm. Hvad er det, de der gedevideoer der? Jeg synes lige sådan min krops... Hva? Ikke tænk på geder. Ja, din krop hvad? Din krop hvad? Du tæller. At min kropstemperatur sådan lige sådan var faldet lidt. Og nu synes jeg sådan lige sådan, bup. Den er kommet på gedet i bordet, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor varm min gedet er. Så det vil sige, at jeg er 40 rated, vi får nu red rated, vi er gedet, eller hvad? Åh ja. En ty ged. En ty ged, okay. Yeah. Hvor mange gedet skal den have? Yeah. Så er jeg faktisk måske oppe i en 6'er. Jamen, så lægger den der, tror jeg. Ja. Mm-hmm. Jeg skal lade være med at drikke mere. Det gør du for mig. Ja. Kom så. Det er det mig, der må vende. Kom da. En ty classic. Den dufter som de andre. Åh, du har lavet kapseltår. Mm. Er du sej? Tada. Det er for sent nu. Den har sådan en askebær-smag, synes jeg. Det smager sådan lidt af grænkål. Hvordan fanden smager en grænkål? Det ved jeg ikke. Altså, det er nok den, jeg sådan mindst kan lide af dem, jeg har smagt. Altså, jeg ved, hvad der kommer, så jeg giver den 2. Er det så sådan, at du måske vil have asfalt nu, og så er der potentielt 2 at skylle ned med? Porters, de altid. Jeg synes altid. Jeg har aldrig nogensinde smagt en porter, der smager godt. Aldrig. Okay, så det her, det skulle angiveligt være... Asfalt. Asfaltøl. Så må vi se, om jeg kan huske rigtigt.
Det er da godt ske, at du lige pludselig... Ej, den er god! Den er god! Det er en førsteplads, det der. Den skal have 10 geder. Den skal have 10 ty geder. Prøv at se, hvor mørkt den er. Kan du se, hvad jeg mener? Kan man lugte, eller skal den bare smages? Jeg er faktisk ikke sikker. Jeg kan ikke helt huske det. Man kan lugte. Prøv at lugte den. Jeg skal ikke bare smage det, og så få overraskelsen. Jo, men det kan vi også godt. Er du klar? En ud, Daniel. Kan du se, hvad jeg mener? Det er asfalt og et askebær, der har fået en baby. Den kan jeg ikke lide. Nej. Ej, den bliver bare sådan siddende. Den bliver siddende, ja. Det er sådan helt chair-agtigt. Se, altså nu har jeg drukket sådan slatten af dem alle sammen. Men det her, det kan jeg ikke. Nope. Det er bare Lugten er ikke lige så slem som... Som den smager, nej. Som den smager. Mm. Wow. Altså jeg forstår i hvert fald ikke, der er nogen, der laver en øl, så det er sådan lidt, prøv at høre, det her ikke også? Det er smagen, vi går efter. Det er konge. Mm-hmm. Det er ikke lige dig, eller hvad skal jeg? Ja. Nej. Nej. Wow, okay, nu kan jeg godt mærke det. Kan du godt mærke det nu? Ja. Yeah. Mm-hmm. Svinger gulvet eventuelt lidt? Jeg tror, det er mine ben, der gør det. Det er dine ben, der gør det? Ja. Hvis du ikke lige går i spagat, eller sådan, hvad? Når jeg går, så sådan... Ingen sætter foden, så er bare sådan... Ja, yeah, der. Yeah. Så skal jeg sådan møle en øl. En møle en øl? Ja. Wow. Så skal vi have sådan en her. En økologisk klassik fra Thy. Ej, hvorfor lugt... Okay. Nu kommer jeg lige med en ønskelse, ikke? Ja. Prøv lige at tænke på løvsteg, og så dufter den. Jeg synes ikke, den er sådan dufter af løbsteg. Så jeg tænker løbsteg. Det kan ske, det burde den der smoothie, jeg lavede, eller det ikke. Jeg tænker bare løbsteg. Hvad griner du af? Jeg ved det ikke. Jeg begynder at græde lidt nu. Det er regnbuerne og kinderne. Flot. Den smager underligt. Mm-hmm. Jeg ved ikke, jeg tænker stadig på løbsteg. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg tænker stadig på løbsteg. Det skal nok gå. Bare passer på hende. Ja, den er jeg ikke så glad for. Mm. Nej. Nu. Mhm. Uha. Så. Jeg er 29. Ja. Mm-hmm. Og jeg sidder her nu med en øl. Den er bedre end Limfjord. En Limfjords porter. Den er bedre end den her. Ja, Limfjords porter. Blev lige havnearbejder der, eller hvad? Nej, det er lige meget spørgsmål. Tada! Så nu knap den sidste op. Knap den sidste op? Ja, wow! Jeg står lige på benet. Au, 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 vi, wow, wow. Hvad? Se, så kan du zoome ind på det der i stedet for. Kan man? Ja, den fanger stadig dit ansigt. Hej! Woo! Så vi har en økologisk ty-pilsen tilbage. This one.
Det er den sidste, og så tror jeg også Cindy, hun skal i seng for i dag. Den er god. Økologisk Thy-pilsen var den første økologiske øl på det danske marked. Bum. Sådan dårlig. Bum, bum. Det betyder lige med sig selv. Hamma, hamma, ja. Åh, nej. Der skal skiftes batteri. Nej, men ah, den tysk humle. Nå, okay. Hvad? Så det er en dansk øl, men på tysk humle. Forræder. Snyd! Den får en stor, stor fælles af mig. Gør det! Den får en stor, stor gedd af mig. Findes der overhovedet gedder i Thy? Hvor er Thy? Jeg ved ikke, hvor Thy er. Er det sådan opad? Sætter ikke... Undskyld, folk fra Thy! Sætter jeg Danmarks kort ind med forkert, jeg er på. Den her bare sådan... Enten så er det sådan meget nord, eller så er det meget syd. Måske syd, hvis det er sådan noget med tysk. Thy, det er... Er det ikke vest? Jeg er fra Sjælland, jeg aner. Prøv at høre. Nu så propper du et verdenskort på, eller et verdenskort. I do that. Nu propper jeg et Danmarkskort på. Yes, lige præcis. Og så, og hvad siger du så? Altså, jeg siger Vestjylland. Altså, jeg er tilbøjelig til at sige sådan lidt syd. Syd? Ja. Sønderjylland? Ja. Det kommer på pointskalaen. Nej. Jo. Det kommer jo. På pointskalaen. Det kender jeg ikke til. Det er sådan en pointskala, vi har, fordi... Der er nogen af os, der godt kan lide at se huset på Vesterbro. Danske film er gode, okay. Og jeg kan huske dem alle sammen. I sidder og tænker, what? Det skal jeg også bare. Ingen forklaring for det. Det er internt. Nå. Det er lige før, det knirrede. Jeg var bange for at smadre dit glas. Overhovedet ikke. Der er flere. Jeg kunne ikke rigtig finde, om jeg skulle drikke af det, eller om jeg skulle knuse det. Det er helt andet ting. I got it. Yeah. Hold ud, skat. Det skal nok gå. Hvad sagde du? Ikke noget. Hvad sagde du? Det var som om du sagde, hopla min skat. Det skal nok gå. Ja, hopla. Hopla, kan vi få en lille skal... pirouette? Skå. Det er godt, det kan se det samme, som jeg kan se. Fra siden af, så kan jeg bare se den der sådan... Det smager godt. Det værste af det, det er, det er ikke engang, altså det okay, måske er der sådan lidt ekstra på lige nu, men sådan, hvis vi ikke har drukket, så er det sådan stort set det samme alligevel. Jeg kender ikke noget til det. Nej. Nej. Hvor mange? Woo, we did it. Lidt for ivrig efter toasten, hva'? Klip nummer 5. Der kom brandbilen også. Se hvad jeg siger. Super fun. Det var på vej ud. Nå, ja. Jeg fik det ned. Hada! Puh her. Nu synes jeg, jeg har fået varmen. Vi skal i hvert fald ikke op og handle i dag.
Hawaii-pilsen. Okay, Hawaii-pilsen. Nå, skal vi lige se vores rank? Se her. Uhu, kan jeg nå jer? Det kan jeg godt. Hej. Øl. Den drikker vi ikke øl. Jeg kan ikke engang huske de forskellige, men det er sådan, det er den her rang, vi har givet dem. Ja, meget mærkeligt. Men det er altså Skibsønden, der har vundet. Jeg tror godt, vi kan konkludere. Er det ikke næsten alle sammen? Nej, det er det ikke. Så det vil sige, at der er faktisk de to lagers, der er. Ja. De er faktisk sådan okay. Ja. Og så økologisk. Ty pilsner. Her har vi noget humleøl. Det var så sådan der. Altså man kan jo så vente om og så kunne så sige at øl fra Færøerne, de vinder. Det gør de faktisk. Over tyøl. Ja. Nej. Så hvis foran er bedre. Og prøv lige at se fint tårn. Tada. Nej. Så. Nå, jamen, det var ølsmagning. Det var ølsmagning. Er lidt snallert. Snallert? Ja. Snallerlatter. Tak fordi du ville være med. Selvfølgelig. Jeg linker lige Kjeldri ned i beskrivelsen, hvis man vil se noget Twitch, når han spiller live. For det er hyggeligt at have. Og ikke drikker så meget øl på samme tid. Ja. Fordi han er verdens bedste streamer. Ej, det er han virkelig. Så hvis I kan lide at se folk sidde og spille, så er det en Skjeldri på Twitch. Og som sagt, ned i beskrivelsen. Gå ind og følg ham. Gå ind og være dejlig i chatten og opføre pænt og bare have det skønt. Og husk at ringe med klokken og tryk på likesene. Tryk på likesene. Stop, stop. Giv en tommel op. Og skriv i kommentarfeltet, hvad I vil se, vi laver næste gang. Vi snakkede faktisk lidt om, at han skulle have lov til at lægge min makeup. Uden bind for øjnene. Uden bind for øjnene, ja. Så jeg har en chance. Ja. Så hvis I kunne tænke jer at se det, så like og kommenter, og så kan det være, at det bliver det næste. Nu skal jeg have mig en toast. Kære venner, tak fordi I så med. Husk I dejlige, husk I fantastiske, husk I er super skønne. Husk alt det i beskrivelsen. Han er lige der. Tada! Og så og kæft. Og så ses vi i næste video. Wow, mit øje, det er sådan helt kratter helt ud. Vi ses. Tudelu. Hej.